fedt at være her på Knor. Der er masser af dejlige mennesker og nye venner og sådan noget. Især dig, mor. Tak for turen. Og for at komme i skole og lære noget, så skal jeg jo selvfølgelig også til min klasselokale. Og så går vi til venstre nu, over til H1, og til højre ligger HG. Så har vi lige skolens kantine her. Der er en masse mad. Dejlig mad. Og ellers bare et fællesareal her udenfor. Det er nok mest brugt om sommeren. Det ser meget dødt ud lige nu. Man skal lige blokken, så åbner døren. Og vi bor i C-blokken, fordi vi har markedskommunikation. Ja, det er dejligt tid. Så har vi to af mine dejlige klassekammerater her. Annika. Hej, Skjørn. Signe. Så er vi også en af dig, der på Nord. Ja, især når Andreas går her. Hvad så, mand? Nej. Og så har vi bare klanen her, vold nice. Og så er der så bare Simon, han er på. Jeg har lige fået 7 engelsk. Så har vi Amie, det er hende vi har i grammatik. Hun er pænt swag. Så har vi C5 her. Og så ja, så hygger vi os fra herinde. Der har vi drengene. Det er bare cool. Jeg sidder her dagligt. Og så prøver jeg ligesom at få mest ud af undervisningen. Jeg sidder helt oppe foran, så selvfølgelig. Jeg skal ikke gå glip af noget. Ja, vi er generelt en meget god klasse. Vi har et højt gennemsnit i klassen. Eller nogle af os har. Andreas har så godt nok ikke, men børnene. Ja, og i pausen, der forbereder vi os på næste time. Og normalt for alle andre, de vil snakke om hverdagen eller i weekenden. Vores klasse, vi snakker om, hvad der sker i samfundet, og hvad der har været i nyhederne, og hvad vi har lavet i weekenden, som er siden fredag aften og brugt tid på afleveringerne, vi har fået for. Det er bare fedt. Så sidder vi også tit efter skole, bare lige hygger lidt med en varm kage, og så bare få lavet en A-aflevering eller et eller andet. Det er det, vi ligesom går ind på. Hey, hey.